Puha, så blev det godt nok morgen. Klokken er lige nu 07:18, og det var godmorgen, vi sagde herfra. Lyset, det er simpelthen hul heroppe. Vent på mig, vent. Det er forfærdeligt, men når jeg er alene hjemme, så sker det her. Lige Maria og Sofia i sommerhus. Jeg tror ikke helt, jeg er vågen endnu, faktisk, for at være helt ærlig, og det skal man jo være. Godmorgen venner, og velkommen til en vlog. Det er sjældent, jeg laver vlogs. Det er fandme for dårligt, troede du. Velkommen til en ny dejlig solskinsrig i dag. Der er godt nok meget sol udenfor, og det kan vi godt lide. Lige nu er jeg ved at lave en kop kaffe. Jeg er lige vågnet, min alarm ringede, og jeg var sur på den. I dag er det fredag den 3. juli. Og i dag, der skal ske noget meget spændende. Og det er simpelthen, at Lues butik pop-up shop holder åbningsfest. Og derfor skal jeg til København i dag. Det er derfor, jeg er op nu. Jeg skal afsted med toget sammen med Bra, aka Bakuri, om en halvanden time. Og jeg vil gerne have glat hår i dag, så jeg er stået tidligere for at glatte mit hår. At man er stået så tidligere op for at glatte sit hår. Jeg skal faktisk lave min morgenkaffe nu, og selvfølgelig må I gerne være med. Hvorfor spørger I overhovedet om det? Jeg føler mig lidt stiv. Morning coffee, ladies. Skal vi se, hvad jeg har på i dag. Kan I huske fra min sidste vlog, hvor jeg skulle lægge vasketøj sammen, så har vi skudt en pink getrus. Husk creamer. Det er vigtigt for alle mennesker. Skål! Så er det videre ud på toilettet for at glatte the hair. Update på de her skraber, jeg købte. Kan I huske det i en vlog, hvor jeg var i normal, hvor det var det eneste, jeg købte, hvor jeg faktisk skulle have købt en kalender. Der købte jeg de her, de er ikke særlig gode, så ikke køb dem. Mit glattejern ser sådan her ud. Det er et mega gammelt lidt fra GHD. Jeg fik det nok omkring min konfirmation eller sådan noget. I 2010... Så er den første side glattet, og jeg tror faktisk bare, at tage afsted sådan her. Jeg synes godt nok, det kan noget, især med en rottehale. Jeg kom lige i tanke om jeg overhovedet ordentligt har forklaret, hvad jeg skal i dag. Kort forklaret det, jeg skal, eller det vi skal. Vi skal til Lues åbning af hendes butik igen. Vi skal være der kl. 16, og vi skal allerede afsted med toget fra Aarhus kl. 9. Så derfor er vi der også kl. 12, og derfor skal vi selvfølgelig også hygge os lidt derovre nu, hvor vi er der. Jeg har en aftale med Emilie, bare har en aftale med en eller anden veninde. Så skal vi selvfølgelig mødes igen efter det. Så skal vi faktisk allerede med tog hjem i aften kl. 22. Det er pisse rart, fordi at så skal vi ikke slæbe på vores store tasker. Så vi skal simpelthen bare på en hel dags tur, hvilket bliver så hyggeligt, og jeg glæder mig virkelig. Men nu glæder jeg lige den anden side, og så håber jeg, at det bliver lidt pænere end det her. Min kaffe, gud, den havde jeg glemt. Kan man drikke den nu? Så var man done, og klokken den er tid til, at jeg skal gå. Jeg er faktisk lidt travlt. Jeg vil skynde mig ud af døren. Hvad for nogle sko skal jeg på? Dem her? Blev det vist til i dag. Hyg. Jeg har fået glattet hår, lagt makeup. Jeg tror ikke, der er noget, jeg mangler. Det håber jeg i hvert fald ikke. Måske jeg skal huske mine glasses. Jeg stiger afsted, hvor det gik. Og vejret, det er dejligt, for der er ikke for varmt, og der er ikke for koldt. Lad være med alarm. Det vil jeg ikke have. Nu er vi oppe i banegården, og vi skal med toget om... Den går 8 over bare. Skal vi have noget at spise egentlig? Jeg er sikkert købe et eller andet med toget. Og noget at drikke. Godt, det var alt for i dag. Hej. Synes du, det er pinligt? Ah, ja, det er. Ej, du skal lære, at det ikke er pinligt. Bare der. Der har aldrig været mindre mennesker i Bruns. Aldrig. Vi er på vej hen i Kvickly-bæren, fordi vi skal have noget morgenmad. Jeg skal have nogle pølsehorn til morgenmad. Flot. Så har vi fået guf til turen. Ej, hvor det blæser bare herinde, det gør det. Hallo, mom. Nå, nu skal vi ind i toget. Hej. Bye. Jeg var bye. Og der. Glå mig ind i min sjæl. Vi sidder i toget nu, og der er proppet faktisk. Og bare han elsker, når jeg taler i et tog. Vi har de her med os, og vi har spist mange pølsehorn allerede, fordi det må man sgu gerne. Det! Natasha, hold lige fucking kæft. Jeg tager lige et nap. Ja, det skal du gøre for evigt. Synes du, det er så irriterende? Er du sindssyg? Skal jeg stoppe? Der er ikke så meget andet at sige her fra togturen, end at vi er her nu, og vi er på vej, og vi er der kl. 12. Stop dit liv. Det er ikke rigtigt. Nat, stop. Man får et billede. Jeg kan ikke lide hende mere. Jeg kan ikke lide hende mere. Nu skal jeg have mig en blå Fanta. Og den ser sådan her ud. Hvad er klokken? Bare. Klokken er 12:18, og vi er lige ankommet til Copenhagen Fashion Week. Vi skal nemlig gå modeshow sammen i dag. Og det er derfor, jeg er meget rød, fordi de vil gerne have noget rødt. Og jeg skal jo mødes med Emilie nu her. Jeg ved ikke lige, hvor hun er, men hun skal have lavet negle, så jeg tror måske, vi mødes nede i neglebiksen. Se lige min flotte øreringe. Ej, køb dem alle sammen. Nu er mig bare gået fra hinanden. Og det var gået fra hinanden. Og så mødes vi igen senere, når vi skal til event, eller før. Jeg fatter det ikke helt. Der har aldrig været mindre mennesker her i metroen. Den plejer at være proppet. Der er en anden end mig, og det var det. Corona. Emilie! Tak fordi du smed. Jeg har fået en ny kæreste. Nej. Mus! Du er min. Ej, hvor er det sød. Og det her er Max. Og det er Nannas hund. Og Nanna, det er hende, der laver negle. Hej.
Og hun er rigtig dygtig. Ja, Emilie bor her. Hej alle sammen. Så jeg sidder her og hygger med Max. Og her kommer jeg tit. Du er min. Jeg synes, du skal tage den limegrønne. Ja, det synes jeg også. Jeg stemmer for, at Emilie skal have grønne negle. Jeg savner dig. Jeg har savnet dig. Det her, det er sgu service, der vil ting. Ja. Jeg har lige fået en iskaffe hernede ved Nana Sander. Ja, den er god. Den er god. Nej da. Jeg synes, limegrøn er pænt. Jeg har altså også lidt limegrøn, tror jeg. Der vil jeg ligge. Det her, det var blevet min vlog i dag. Det synes jeg, din vlog skal have lov at se. Det synes jeg også. Hej, klokken er lige nu 14.07, og du er anholdt, Emilie. Det skal jeg ikke være. Det er du. Og Emilie er ved at få lavet negle på tæerne. Det er ikke glæder jeg mig til. Må vi se din negle? Se Emilies flotte negle. De er sgu da. Jeg ville ønske, at jeg også kunne have sådan nogle negle, men det kan jeg ikke, fordi jeg bider åbenbart min negle ude rundt om neglene. Det har nogle af jer godt lagt mærke til. Skal vi op til Halo bagefter, Emilie? Ja. Det bliver rigtig hyggeligt, fordi de er rigtig søde deroppe. Det er de nemlig. Så blev hun sgu færdig med neglene deromme, og tager lige billeder af dem deromme. Hej, Max. Hej. Klokken den er 2:30, og mig og Emilie er på jagt efter en pizza, vi kan dele. Vi har bestilt en pizza nu, og det er en margarita med dressing. Så, inden vi går videre med mig. Ikke på flipskærmen. Så, bliver hun dur. Ej, det må man ikke. Nej, det må man ikke, der tager sig. Kig på den og tud i et sekund. Jeg er sulten. Vi er kommet op til Halo, Halo. Skål i vand. Det var rigtig flot. Synes du? Nej, jeg bare glad. Det er blevet langt, mit hår. Kan du se det? Det er blevet vildt langt. Nej, det er chips, I har herinde. Ja, kom, jeg tager nu. Ej, må jeg smage? Der er sgu chips her på kontoret. Jeg taste-tester på dem her. Mmm. Klokken er 15, og vi skal til Blues Event om en time. Og jeg glæder mig. Jeg glæder mig til at se alle de andre, der kommer. Fordi der kommer ret mange, man kender, føler jeg. Skål i vin derude. Ja. Skål i stuerne. Nu skal vi lege. Nexerreiro. Det er godt, mand. Nu skal jeg ligesom lide dem. Se, hvem der er kommet. Hey, var der bare kedeligt. Er I klar til at høre? Ja. Er det Someone Like You? Ja. Yeah. Yeah. Woo, Emilia! Klokken er 9:30, og vi er på vej over til Luz. Igen åbning, og vi glæder os rigtig meget. Det gør vi nemlig. Lidt mærkeligt der. Vi er kommet til eventen, hvor vi står lige og gemmer os for regnen. Og der er så mange mennesker, faktisk. Så man kan faktisk næsten ikke være derinde. Jeg har fundet Signe. Hello. Og det var Signe K. Det var det. Det var det sgu. Vi har også ham her. Hej. Hello there. Lyt med det. Og det her var Robin. Hallo, I skal prøve is. Gud, har du fået is? Jeg vil sgu have is. Hej, Siggy. Hello. Hej, Anna. Jeg gider mig. Undskyld. Jeg har lige fået en gin tonic med en alkohol i. Skål. Lokkeren over dem alle. Ej, det var sødt sagt. Dem her har jeg derhjemme. Hello, Lolevan. Hello, Lotsevel. Du ser pæn ud. Alle vlogger. Det var alle, der vloggede. Og det var alle, der vloggede. Min skal stå lige. Så regner det sgu igen. Nu skal vi tilbage på Halo-kontoret, fordi vi skal op og drikke som beers. Det regner mere end noget andet, og derfor har jeg den her på. Ej, hvad? Det er, når man har haft hestehale, så får man sådan en cut. Klokken den er 7:30, og vi sidder på Halo igen, drikker min øl og hygger røv meget. Og vi leger lige nu ryg mod ryg. Kik! Du prøver at finde noget børnevæsen. Hvem er jeg mest fan af udtrykket? Det er ikke større, som en gang. Er mest eller mindst? Mest. Og det var ingen. Kan I to ikke lige prøve at synge sammen? Jamen det er jeg, som vi skal. Bare. Vi tager. Hvad er det? Hej, Alice.
sammen. Tine, Anna og Sofia er gået nu, og nu er det kun Matti, Naturi og Jules og Sille, der er her, og vi rocker karaoke lige nu. Klokken er 21, og vi er lige gået fra Halo. Nu skal Maja bare hen og finde noget at spise. Bare der lige der, shawarma. Og Mads er her også, og vi... Ja, hækker. Vi skal finde noget at spise nu. Det er det, vi skal. Skål. Og det er faktisk midt på strøet. Mm. Okay. Shahafta khala. Shalha. Hvad betyder det? Klip-klap og undertrøje. For ret sur på mig, for jeg kan ikke snakke arabisk. Det er ikke rigtigt. Ej, det her det er ikke, sgu ikke for sjov. Min taske er svedet ind i sovs. Vi har haft en rigtig hyggelig dag, er det ikke rigtigt? Vi er lige pt. 7-Eleven for at se, om vi skal have noget til hjemmeturen. Vi er hjemme klokken 01:25. Så der er 8 år til, fordi lige nu er klokken ikke engang 22 endnu. Hvis man skal have noget, der er så froderen, som noget kan være, så er det den her. Den er bedst. Pt. Sidder vi i toget. Vi har købt 2 vand. Hvad keder de? Ej, du ligner noget alene. Lige nu er klokken 23:02, og vi er hjemme om 2 timer og 23 minutter. Hej alle sammen, i dag sidder jeg sammen med dig, og det er ordentligt til tjen. Du er det. Velkommen hjem til mig. Klokken er lige nu 01:36. Jeg er lige kommet hjem. Kæft, en lang togtur, og shit, man er træt. Jeg kunne sove på pletten. Ja, det har været en mega dejlig dag, mega dejlig tur. Det kan noget at være i København i sådan en dag, og så komme hjem igen, selvom man bruger virkelig lang tid i en bus eller tog, eller whatever man tager. Vi stod toget her for 10 minutter siden, og blev hentet af Khaled, mega sødt af ham. Ej, hvor er jeg sur tær. Det er så voldsomt, og det ved Barra også godt, når han ser det her. Det er ikke rigtigt. Men jeg vil afslutte vloggen nu, for jeg skal virkelig i seng, og så skal jeg bare sove. Jeg vil sige tak, fordi I har set med på den her video. Jeg håber, I har kunne lide den, og at I har hygget med den, som jeg har hygget hele dagen. Husk at smide et like på videoen, hvis I kunne lide den. Hvis I er nået med til det her sekund i videoen, så skal I gå ned og skrive. Det er sjovt det her. I skal bare gå ned og skrive en sætning, som I synes minder om mig. Forstår I? Ja, det kunne være grineren at se, hvad I kunne finde på. Det er. Tak fordi I så med. Vi ses igen i min næste video. Ha' det bedst. Hej hej! Yalla, bye.